bisschen Moor. Zudem. And even building. Then after a long and scary intercontinental flight to engage in some backstage or cheap motor group sex with some lusty drunk locals, and in that way feeling that you have conquered new territory. Ah! Ser du? Det er netop det, der er problemet, ikke? Jeg er altid blevet kritiseret utrolig meget for, at jeg havde en kone i hver havn og fløj rundt og gav den max gas. Men sandheden er, at hvis du vil være en ægte rejsende, så kan du ikke ligge og knalde hele tiden. Man siger jo, at en sømand har en kone i hver havn, men sex er en magnetisk tiltrækning. I det øjeblik, at du har en kone i hver havn, så kommer du ingen vegne. Så er du kun tiltrukket havnen. Måske har det, at konen var derhjemme, været sømandens motivation for at vende hjem. Og ikke sømandens motivation for at drage ud. Hvis du er en ægte ven af havet og har det kniv, så drager du jo ikke hjem igen. There is also no such a thing as going downtown after a long day's artist work is done and rock some prostitutes since your work is so hard to perfect that you clearly have no time to pick up the chicks at the local bar. Den går bare heller ikke helt. I retten. Du holder ikke. Vi må have den fucking tilbage. Jeg skal nok forklare hvorfor. For action on the more troubling aspect of the report with respect to alcohol and anecdotal references of resistance by agency leaders and teachers stepping in mind for criticism about sitting and writing of individuals in vague way. Ser du? Og ser I? Det ligger sådan her, at hver gang nogle af mine artistiske venner går ud til prostituerede, og det gør de utrolig meget, så er det den prostituerede, der vinder. Der findes ingen måde, hvordan man kan undgå at række ud efter kærligheden. Er fascineret at dig er det jo netop for det du gør. Du kan ikke sige at du som politiker eller Fidel Castro eller Reagan arbejder for meget og derfor ikke har tid til damerne. Den går ikke, Marker. Den fucking går ikke. Den går ikke. Dig som fuld person. Og hvis du ikke lukker op for det, så har du ikke en chance. Åbne dig op. Heller ikke med pengedamerne. Eller trækker drengene. Hello.
Mange af mine bekendte og venner har en idé om, at det er mærkse ud så meget som muligt, brage ud i verden og gennemknæppe det. Giver en en følelse af, at man har vundet over noget. Glem det. Makker. Stor dreng. Everything you have done or created is gone.
nede foran kiosk hver eneste dag. Nede folk. Plus 45 står og rækker ud efter de unge damer og drenge. Usagelige damer. Den går bare ikke, venner. Går bare. Ser I? I hvilket som helst forhold. Jesper Just. Forhold. Jesper. Der må man ofre lige så meget, som man forventer at få tilbage. Du må gå ind med det samme. Hvis du rækker ud efter et yngre individ, så bliver du nødt til at slette dig selv. Det nytter ikke noget, at man skal hjem og se DVD'er af kunstnerisk virke på den store fladskærm. Det nytter ikke noget, at man skal hjem og høre 31 spændende rockalbum, som man har indspillet i Nashville. Det nytter ikke noget, at man skal hjem og se den store samling af guitarer fra dengang, man var ude med det helt store orkester. Man bliver nødt til at slette sig selv. Starte på en frisk. Tidsmaskine.
An anecdotal reference of resistance by AOC leadership to accepting advice or criticism about fitness and readiness in digital space flight. Thank you.
Thank you.
Wow.